Hvis jeg nu var digitalt indfødt, så ville jeg jo ikke tænke så meget over, hvordan man skulle starte en video om de digitale indfødte. Øhm, For de digitale indfødte, der er det en naturlig ting. Øhm, For eksempel for dem er det meget normalt at lægge videoer op på Facebook og på YouTube, hvor de fortæller om hverdagsproblemer og de giver fif til andre unge. For dem der handler det nok mest om noget anerkendelse i form af nogle likes og noget hurtig feedback. Og det er også derfor man ser, at de ikke kan gennemføre en hel undervisningslektion uden at skulle kigge på deres telefon hele tiden. Hele den her digitale udvikling, den har både nogle fordele, og den har nogle ulemper. En ulempe, det kan være, at tingene det går lidt for hurtigt. For eksempel, hvis man først er blevet sur på en person, så kan man inden for 10 sekunder måske have sagt et eller andet, som man fortryder, og det er delt med hele sit netværk. Hvor man før i tiden, der måtte man vente til næste gang man så personen, og så havde man jo så den her tid til at tænke sig om, og ikke få sagt noget, man måske ikke lige mente alligevel. I forbindelse med undervisning, så sker der også et generationsskifte på lærersiden. De nyudlærte lærere, de er selv digitalt indfødte, og de har derfor en bedre forståelse for de her elevers behov, hvorimod de lidt ældre lærere, de har sværere ved at tage den her digitale verden til sig. Og den her slags konflikter, de vil altid forekomme, og det er jeg ret overbevist om, at de altid har været. Jeg er sikker på, at der var nogle lærere dengang, hvor lommeregneren kom frem, der sad og dobbelttjekkede, om den nu regnede rigtigt. Hvorimod jeg selv altid bare har stolet blindt på den. Jeg har aldrig skænket en tanke, om den nu regnede rigtigt. Og det er lidt det samme dilemma, der skaber diskussionen omkring de digitale indfødte i dag. I forsvaret, der sker jo også den samme udvikling. Og det er jo nok også grunden til, at det her fag underviserrollen under forandringer er blevet en del af oversergeantuddannelsen. Siden jeg startede i forsvaret for 8 år siden, der er sket rigtig meget. Alle har nu fået udleveret og blevet udstyret med en smartphone. Og det giver nogle forventninger om, at man tjekker sine mails, og de bliver besvaret med det samme. Hvorimod tidligere, der kiggede man måske kun på sin mail en gang om dagen. Og man kan sige, at i forhold til undervisning, så betyder det også, at eleverne nogle gange er nødt til at forlade undervisningen for at kan svare på det her, og tage sig af det arbejde, der lige pludselig dukker op via de her mails. Og det har jo både fordele og ulemper. Man kan sige, at fordelen er, der bliver hurtigere taget hånd om de arbejdsopgaver, der nu må dukke op. Til gengæld, så bliver undervisningen forstyrret, og man kan sige, at den enkelte elev får heller ikke det fulde udbytte af den undervisning, som de ellers ville have fået.